Jeg finder en person her med en lederet hånd, og til den der vil jeg lægge en Tyson-forbinding. Og der vil jeg bruge en forbinding 20x25 og et idealbind til at forstærke med. Starter med at krølle kompresset sammen. Læg ind i hånden. De fingre, der er beskadiget, kommer ned over. Stopper det her godt ned i huller og sprækker hun har her ved hånden. Så ligger der tryk på herinde i hendes hånd og ved de fingre, som måske mangler eller er lideret. Og så lægger vi idealben udenom, som skal ligge rimelig stramt. Jeg starter lige med at køre 2 gange rundt om hendes håndled, for ligesom at låse den. Kør op over, så det ligesom ender med at ligne en boksehandske. Vigtigt at stramme til, så kompresset, der ligger inde i hendes hånd, ikke løsner sig eller forskubber sig. Og så afslutter vi til sidst. Den føles tæt og stram på hendes hånd.